Nu skal du høre historien om mesterdetektiven Basil Mus. Og du kan selv følge med i din bog, når du hører denne lyd. Når du hører denne lyd, skal du bladre om på næste side. Nu begynder vi. Det var aften før dronning Musorias diamantjubilæum. En legetøjsforretning i London fejrede Olivia og hendes far Olivias fødselsdag. Den har jeg lavet specielt til dig, Olivia. Tillykke! Mester Hieronymus trak en lille legetøjsdanserinde op og lod den danse på bordet. Olivia omfavnede sin far. Tak, far. Hvor er den yndig? Pludselig gik dørhåndtaget op og ned. En eller anden prøvede at trænge ind. Olivias far åbnede et skab og skubbede hende ind. Bliv der og kom ikke ud! Olivia kiggede ud gennem en revne og så en flagermus med træben springe ind af vinduet og gribe mester Hieronymus. Olivia kæmpede for at komme ud og hjælpe, men døren sad fast. Endelig gav den efter, og hun for ud. Hendes far var forsvundet. Dr. Hudson, der netop var vendt tilbage fra Indien, så Olivia sidde på fortorvet og græde. Hvad der er i vejen, mit barn? Olivia rakte ham et avisudklip. Jeg skal finde Basil Mus i Baker Street. Der står her i avisen, at der er detektiv. Han kan finde min far. Jeg kender ikke nogen Basil Mus, men jeg ved godt, hvor Baker Street er. Kom, min ven. Nede i et underjordisk rum i nærheden af havnen afleverede flagermusen sin fange til den onde professor Rottigan. Professoren stirrede på Olivias far. Lav en mekanisk dukke til mig. Hvis du ikke gør det, ringer jeg med denne klokke efter min kat Fatalia. Hun elsker mus. Han vendte sig nu mod flagermusen og gav ham et stykke papir. Flakse, her er en liste over, hvad vi skal bruge, og denne gang kommer du også med pigen. I Basil Muses lejlighed i Baker Street hilste den store detektiv på Dr. Hudson og vendte sig så mod Olivia. Havde den flagermus, der bortførte din far, en brækket vinge? Det ved jeg ikke, Mr. Basil, men han havde træben. Aha, så var det flakse. Han arbejder for professor Rottigan, den største forbryder i hele London og min værste fjende. I det samme gled en skygge forbi vinduet, og Olivia gispede. Mr. Basil, der er han ude. De styrtede udenfor. Flagermusen var forsvundet, men der var fodspor efter den i sneen. Hudson samlede en hue op fra gaden. Se, hvad der ligger her, Basil. Aha, et spor. Nu kan vi følge efter ham, men først må vi have fat i Henry. Basil Mus åbnede en hemmelig dør. Inde bag den boede hans nabo, Sherlock Holmes. Kom, Henry. Vi skal opklare en sag. En kæmpe stor hund kom tumlende hen mod dem. Han rullede om på ryggen, og Olivia kravlede op på maven af ham. Mr. Basil, jeg tror Henry er kilden. Basil Mus holdt hunden frem, så Henry kunne snuse til den. God hund, Henry. Følg så efter den flagermus. Henry fulgte flakses spor til en mørk legetøjsforretning, og de tre mus kravlede indenfor. Basil Mus så sig nysgerrigt rundt. Soldaternes uniformer er forsvundet. Gad vide, hvad Rottigan er ude på. Da Flakse hørte musene, skyndte han sig at trække en legetøjshest op. Og nu kom den galopperende lige hen mod dem. Da Basil sprang til side, kom Flakse susende og greb Olivia. Dr. Hudson råbte forskrækket. Basil, han tog Olivia! Basil Mus styrtede efter flagermusen, men for sent. Flakse slap ud gennem et tagvindue med sin fange. Flakse bragte Olivia hen til Rottigans skjulested og proppede hende ind i en stor flaske. Professoren lå triumferende. Jeg har din datter, Hieronymus. Se, så er vi færdige med arbejdet. Rottigan satte sig i en stol, der lignede en helt tronstol. Nå, Flakse, i aften udfører jeg min plan. Snart er jeg musenes konge.
I legetøjsforretningen havde Dr. Hudson fået øje på en seddel, som Flakse havde tabt. Basil så nøje på den. Det her er lige, hvad vi har brug for, Hudson. Tilbage til Baker Street. Hjemme hos sig selv studerede Basil sedlen under lup. Jeg kan se, at denne seddel er skrevet i et skummelt værtshus nede ved havnen. Hvis vi tager der ned, finder vi måske ud af, hvor Rottigan holder til. Forklædt som sømænd slindrede Basil og Hudson nu ind på en havneknejpe. Basil gik hen til baren. Vi leder efter en af mine gamle venner. Måske kender I ham. Han går under navnet Rottigan. I samme øjeblik kryb Flakse ind. Han dukkede ned bag disken og forsvandt. Basil sprang op over bardisken. Efter ham, Hudson! Og så kravlede de ned i de klamme kloakker under værtshuset. Hudson famlede sig frem i gangene. Jeg skal love for at have mørkt. Man kan næsten ikke se en hånd for sig. Nu drejede kloakrøret skarpt og endte i en rist, der førte op til en vinkælder. Basil greb fat i Hudsons skulder. Vi har fundet det. Rottigans hemmelige skjulested. Basil og Hudson åbnede risten og kryb op i vinkælderen. Og der, spærret inde i en flaske, lå Olivia og sov. Basil begyndte at skubbe proppen op. Vi skal nok få dig ud derfra. Men pludselig vendte skikkelsen i flasken sig om og grinte. Det var ikke Olivia, det var Flakse. Nu sprang Rottigans håndlangere frem og greb den. Rottigan snærrede triumferende. Nå, Basil, der røg de nok i fælden, hva'? Rottigan band Basil og Hudson fast til en musefælde. Jeg har så mange geniale metoder til at slippe af med jer, at jeg ikke kan bestemme mig til, hvilken en jeg skal bruge. Så jeg bruger dem alle! Han pegede på en armbryst og en økse og bad så Flakse om at starte grammofonen. Når pladen er færdig, så er jeg mesterdetektiven Basil Mus også færdig. Rottigan smilede ondskabsfuldt. Men nu må I undskylde mig. Jeg har en aftale på Buckingham Palace. Da de to venner var alene, så Hudson skræmt på Basil. Hvad tror de egentlig, han mente, Basil? Dronningen og hele landet er i fare, men vi kan intet gøre. Denne gang var Rottigan smartere end jeg. Hudson prøvede at komme fri af rebene. Så find dog på noget. Husk, de er mesterdetektiven Basil Mus. Basil så nærmere på fælden, og hans ansigt lyste op. Vi udløser selv fælden, og hvis vi regner det rigtigt ud, kan vi slippe fri. Han og Hudson fik fat i fjederen på fælden med fødderne. Pladen sluttede, og nu skete der en hel masse. Nu, Hudson, nu! De hev i fjederen. En kugle blev affyret mod våbnene, så armbrysten gik af, og øksen faldt ned. Men i stedet for at dræbe dem, huggede øksen fælden i to stykker lige mellem Basil og Hudson. De var fri. På Buckingham Palace var dronningen ved at gøre sig parat til sit diamantjubilæum, da Rottigan og hans falske soldater trængte ind. Dronningen stirrede på ham. De slipper aldrig godt fra det her. Men Rottigan trak grinende den mekaniske dukke frem, som Hieronymus havde lavet. Dukken her ser ud som dem og taler som dem. Alle vil tro, at det er dem. Hieronymus startede den mekaniske dronning, og hun gik nu ud for at hilse på folket. Må jeg præsentere min nye kongelige rådgiver, professor Rottigan? I det samme kom Henry løbende. På ryggen af ham sad Basil, Hudson og Olivia, som de havde befriet. Basil satte sig ved kontrolapparatet og lod den mekaniske dronning pege på Rottigan. Din svindler! Du er bare en kloakrotte. Arrester ham! Folk stormede frem for at kaste sig over Rottigan, men nu kom Flakse susende og rev Olivia med sig. Rottigan råbte ud over mængden. Lige hvor I er, eller tøsen dør! Så sprang han og Flakse op i Rottigans luftskib med Olivia og fløj væk i natten. Basil råbte til Hudson og Hieronymus. Tag de balloner der! Vi må prøve at fange Rottigan! Ballonerne førte dem højt op i luften efter Rottigans luftskib. Da de var tæt på Rottigan, sprang Basil over på luftskibet og klamrede sig fast. Hudson råbte til sin ven.
Basil, pas på! Big Ben er lige foran jer! Men før luftskibet kunne nå at dreje, var det fløjet ind i Londons berømte tårnur, og der blev det hængende. Basil hoppede over på urværket. Han så op, og der lige over ham stod Rottigan med Olivia. Hun rev sig løs, og nu sprang Rottigan lige ned mod detektiven. Olivia råbte, Basil, pas på! De to fjender virvlede sammen ned mellem tandhjulene. Basil fik fat i en kabel og trak sig op. Men nu så han, at Olivia var ved at komme i klemme mellem to tandhjul. Jeg kommer nu, Olivia! Basil sprang over efter hende og rev hende væk. Da de igen var i sikkerhed, råbte Olivia, se, Basil! Der kommer min far! Og nu kom Jeronimus og Hudson flyvende i deres ballonskib lige ud for uret. Basil rakte Olivia til hendes far. Tag hende, Jeronimus! Det var i sidste sekund, for nu kastede Rottigan sig over Basil, og sammen styrtede de ned fra Big Ben. De dumpede ned på de kæmpe store urvisere og gled videre. Da de tumlede forbi luftskibet, greb Basil ud efter propellen, men han rev den løs, og han og Rottigan forsvandt i skyerne. Pludselig dukkede propellen op for øjnene af Hudson og de andre, med Basil ved pedalerne. Han var i sikkerhed. Mesterdetektiven Basil Moose havde befriet England fra slynglen Rottigan. Olivia og hendes far var endelig sammen igen. Fra den prima hjerne, der altid funkler det blændende hoved, der altid fordunkler som udtænkte Towerbridge bromekanik og forsynet Big Ben både med slag og med dæk. Kommer nu præmieideen, snedig og krum og gemen. Hvad før jeg begik, hvert nummer, hvert trik, var småt ting, det lover jeg jer. En gennemdristig, ondskabsfuld, listig idé, det er lige, hvad den er. Endnu værre, siger alle. Ingen er så gennemført højkriminel. Ja, du overgår selv dig selv. På Rottigan, på Rottigan, der er ingen som du. På Rottigan, på Rottigan, den største forbryder til nu. Har du lyst til at høre historien igen, skal du bare vende båndet.